Her til morgen sidder jeg lige ved at redigere en af mine live online videoer, som jeg har i min strikkebootcamp. Og jeg tænkte lige, den her lille snip her, den vil jeg gerne dele med dig, for det var faktisk noget af det, at de var rigtig begejstrede for i bootcampen. Og det er nemlig om, hvordan du snor for og bagom, og hvordan du gør det uden snopind. Sådan her ser det ud, når jeg går live i min strikkebootcamp, men det ser også sådan her ud, hvis jeg går live i min online medlemsklub, eller i online sommer- og vinterstrikkeskole, som der jo er de online programmer, jeg har. De er løbende til salg, og jeg linker til min shop her under videoen, for så kan du selv holde øje med, hvornår jeg åbner for noget, og ellers så kan du tilmelde dig mit nyhedsbrev, der skriver jeg altid, når jeg åbner for salg af mine online strikkekurser, når de er live. Så rigtig god strikkelyst. Glem ikke at give videoen en tommel op. Den her video her, den tror jeg, du bliver rigtig glad for. Og det var det første spørgsmål. Hvad, vil du ikke godt vise det der med at sno for og bagom? Og jeg tror faktisk også, det er den, der er gældende i forhold til nummer 14, fordi der skriver jeg nemlig også noget med at sno for og bagom. Så det vil jeg vise. Jeg har ikke slået op til sådan en raglanfætter. Jeg har simpelthen bare slået mønstret op. Og så snor jeg forom på den her og bagom på denne her. Og det her, det er lækker, lækker, blød, lækker merino. Så I kan se, det er ikke, fordi jeg ikke strikker i det, og ikke ejer det. Det gør jeg. Det har det med at fnugge lidt nemt. Sådan der. Det var bare ret og vrang. Så nu viser jeg lige det her med at sno forom. De her to masker her, de skal snos forom. Og nu viser jeg, snor ikke med snopind. Og det beklager jeg, hvis der er nogen, der synes, det er rigtig træls. Jeg ejer ikke en. Jeg bruger det ikke. Så, men normalt så vil man bare sætte de to forreste masker på hjælpepind og sætte dem foran arbejdet. Det gør jeg ikke. Jeg tager fat i de to bagerste og smider de to forreste. Shup, og så sætter jeg dem her på pinden. Sådan der. Så har jeg snoet to forom, og så strikker jeg dem. Og vi siger, at vi gør altid grin med amerikanerne, fordi de skriver sådan nogle mega lange opskrifter. De er 7 sider om at strikke en glatstrikket hue, ikke? I en størrelse. Men til gengæld så gør de lidt grin af det der med, at vi skriver sådan noget med at sætte masker på hjælpepind og bla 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 bla. For de siger faktisk bare, sno to for og sno to bag. Nu skal jeg så sno de her to her bagom. Det betyder... Første maske på pinden strikkede jeg bare vrang og ret. Så det var bare en vrang. Det var bare en del af mønstret der. Det var mere det der med at sno, at jeg skulle vise. Nu skal de her, de skal snos bagom. Og det betyder så, at man skulle sætte to masker på hjælpepind og holde dem bag ved arbejdet. Så tager jeg fat i de to forreste her. Sådan der. Shup. Bummelum. Så hænger de der, og så sætter jeg dem her op på pinden igen. Så Hanne, du siger, jeg viser lige det, du havde glædet dig til at se. Ej, hvor godt. Så var det godt, jeg startede med det, var. Sådan her. Og så var det en vrang og en ret og en vrang. Og nu skal I prøve at se her, jeg gør lige sådan her. Fordi at til det her mønster her, der havde vi jo en, det, og det er mønster nummer 3. Der havde vi en vrangmaske, en retvaske og en vrangmaske, og så har vi vores snoning her. Der enten peger mod venstre eller mod højre, afhængig af om man snor for eller bag. Og så har jeg bare lige lagt det samme mønster her, det har bare lagt ind her igen, og så fortsat. Og det er bare for, at I kunne se dem, hvordan man snor for og bag. Sådan her. Så vender jeg lige her, og så strikker jeg lige vrangpinden, fordi så kan I meget bedre se, hvordan det ser ud bagefter. Fordi en snoning, den ser altid mærkelig ud. Og husk nu det der med, når man har strikket en maske, stramt til. Sådan der. Og så er alle, de spørger, åh, jeg får sådan et hul her, når jeg snor. Det gør jeg også. Det gør alle. Det gør man. Det skal være der. Og jo tykkere pind, man strikker på, jo større bliver hullet. Jo mindre pind, man strikker på, jo mindre bliver hullet. Så. Det er en del af at sno, fordi man bytter om på maskerne. Men det skal man jo vide er godt nok, at det er sådan, det er, før man tror på, at det er rigtigt, at det er sådan, det er. Sådan der.
Charlotte siger, wow, jeg har altid brugt en buet hjælpepind, når jeg strikker snoninger. Din metode er meget nemmere. Præcis, præcis. Jeg har ejet en snopind engang, det vil jeg da gerne indrømme. Men jeg synes bare, det var så svært. Den faldt altid ud, og så hang de der masker der bag ved arbejdet, eller foran arbejdet, og så sad de bare der og hang, fordi så var den der hjælpepind alligevel røget ud. Så prøvede jeg engang sådan for Nitpro med sådan en rille i. Så kunne man nærmest ikke slæbe maskerne hen over den der rille der. Så sådan her ser det ud. Skal jeg lige strikke to pinde og vise snoningen en gang til? Og det var en god idé, Katja, og det havde jeg faktisk også tænkt. Problemet er bare, at jeg ikke har noget lys garn på lager. Katja, hun spørger, om jeg ikke kunne have brugt noget lys garn. Det var faktisk meningen. Det her, det var noget af det lyseste, jeg kunne finde, og det bliver ikke bedre. Det næste garn, det er mørkere. Så. Men jeg har bestilt hjem. Sådan der. Og han, hun siger, ja. Ja tak, siger Gunvor også, så vi tager den igen. Nu strikker jeg bare, som maskerne viser, og strikker halvhurtigt, indtil vi er, hvor vi skal være igen. Så, men I er velkommen til at stille nogle andre spørgsmål imens. Der er en, der har spurgt efter en provisional caston, altså et midlertidigt opslag. Og der har jeg linket, jeg tror det var spørgsmål, der ikke hører uge 2 til, tror jeg. Eller hører ugen til. Så, så hvad hedder det? Hvad var jeg ved at sige? Jeg mistede lige tråden. Og så der har jeg lagt en ind. En metode at gøre det på. Hvor jeg har fundet en video fra min YouTube-kanal, som der ellers ikke er offentligt tilgængelig. Dem, der er i min medlemsgruppe, de har den. Men dem, der ikke er der, de har den ikke. Og det er faktisk bare, hvordan man laver et midlertidigt opslag med helt almindeligt krydsopslag, men med to farver, og hvordan man så lige kan travle det op. Det synes jeg, det er utrolig let. Men jeg vil også gerne vise et andet lidt senere. Man kan få et armbåndspind, hvor man sætter snopinden på. Det kan man. Det er faktisk ret smart. Så bliver den ikke væk. Men min snopinde, den blev væk i strikketøjet, fordi den faldt ud af mit strikketøj. Så jeg tror, at hvis jeg skal sno over mere end 6 masker, så kan jeg godt lide at have en snopind. Så bruger jeg bare en strømpepind. Men når jeg snor over så få masker her, så synes jeg faktisk bare, det er noget bøvl. Så. Gunvor, kan jeg få dig til at kopiere dit spørgsmål og sætte det ind igen? Så. Fordi så ser jeg den lige igen, fordi så spurgte Hanne her, når du går foran eller bagved, vender den så mod højre eller venstre? Prøv at se her, Hanne. Nu her, nu går jeg bagved, så jeg snor 2 forom, fordi jeg henter den bagved, og så peger den mod venstre. Sådan der. Og jeg snor lige 2 pinde for tidligt, men det går nok på en strikkeprøve jo. Så det var bagom. Ret lang. Jeg gjorde det. Nu skal jeg sno bagom. Så går jeg ind og tager fat i de her. Jeg hiver lidt ned i det her. Så tager jeg bare fat med min pin her. Zup. Lad det andet her falde ned. Fordi de 2 forreste masker, der bestemmer, om det hedder forom eller bagom. Bum. Se, den fik jeg ikke ordentligt op på pinden. Det er så ulempt nogle gange, ikke? Så må man lige vente lidt. Så sætter jeg dem her op på pinden. Og så peger jeg den mod højre. Sådan der. Og så siger Mette, hækkelnålsmetoden er også god. Den kender jeg da ikke, Mette. Det er fordi, jeg ikke hækler. Nitvi, du har vist nok den der med at sætte den fast på et armbånd. Det tror jeg, hun har. Hun har meget godt nemlig. Så Birgitte, hvis du ser med, så smid lige et link ind af den. Den der snob.